Men han sagde nej! Så derfor så tænkte vi, hvis nu vi råber rigtig, rigtig højt, tror I så, I kan høre os? Så hvis vi prøver igen, ligesom vi går over på Rådhuspladsen og siger, hvor ser I godt ud? Jeg hedder Pelle, og det næste kvarter, så holder jeg jer varme med noget musik, der lyder lidt ala det her. Op på backtrack. Og man må gerne bevæge sig! Ja! Vi har de super gamle damer, der bliver sur, der andre planer. Dem, der bruger varme vaner, de skruer andres planer. Det er dem, der tager en aften, kan jeg først have to. Og det var deres liv gennem et dør til det fod. All right.
Du siehst, du
Socialist demokrati!